Fra oktober 2017 til marts 2018 kunne man opleve udstillingen My Music på Kunstmuseet Arken. En udstilling, der var baseret på et partnerskab mellem museet og virksomheden Sennheiser. My Music er en udstilling og et udviklingsprojekt, som vi har lavet herude på Arken, fordi at vi rigtig gerne vil dels, kan man sige, fagligt dykke ned i et rigtig spændende felt, der rører meget på sig lige nu omkring visuel kunst og popmusik, men også fordi vi gerne vil nå langt ud over vores egne mure og lave alle mulige spændende og utraditionelle samarbejder på den her udstilling. Udover at levere lydteknologi og teknisk rådgivning i forbindelse med udstillingen, har Sennheiser også stillet deres app Mobile Connect til rådighed. Connect to the Mobile Connect Wi-Fi network at the venue. Hele temaet går på, at det er en boks, der modtager signalet fra skærmen af, og så streamer man så det ud eller sender det ud trådløst til smartphones. The app asks for a network connection. Mobile Connect er et forholdsvis nyt produkt, og det var de jo klar på fra start af at sige, det skal vi gå med. Alternativet var, at man gjorde den her old fashioned way, at man brugte hovedtelefoner med kabler, og da man skal på lang afstand fra nogle af værkerne her, så går det ikke med kabler. Og meget blev streamet i dag via Wi-Fi, så det var helt oplagt løsningen.